Colina Mar er et stort og dejligt lejlighedshotel, ikke langt fra Europacentret i Puerto Rico. Hotellets største plus er absolut det store opvarmede pools. En af dem med rolige omgivelser ved snackbaren, og den anden ved den mere festlige afdeling med restauranten og baren som udgangspunkt. Man bor i pæne, lyse og indbydende toværelseslejligheder med en fantastisk udsigt fra balkonen ud over Puerto Rico-dalen og Atlanterhavet. Lejlighederne har kombineret stueopholdsrum og tekøkken samt separat soveværelse. På hotelområdet finder man desuden et supermarked, og hver dag er der aktiviteter for alle aldre, både i dagtimerne og om aftenen. Colina Mar er et godt og veldrevet lejlighedshotel, der er meget efterspurgt, ikke mindst på grund af atmosfæren og den fantastiske udsigt.